Men det som rigtigt, nu vil vi gerne finde det som mere vi gerne fortælle hvad det sker i vores hjemland. Ja. Så, eller ligesom, hvad kan man sige, ligesom advokat, eller ligesom journalist. Okay. Og vi tilbudt, at vi tager med og rejser derovre, så vi dokumentation, hvad det sker. Fordi vi vil gerne have skill med musisk. Vi vil ikke mere. Fordi musisk, for eksempel, vi laver demonstration, og så sender vi soldat og politi og skole vores, brænder hus og brænder skole. Det sker i Aceh. Men ikke alle vil det. Nej, det vidste jeg heller ikke. Men det er lukket. Musik er meget diktatur og meget stram. Ja, okay. Vi må ikke lave demonstration der. Vi må ikke klage af det. Vi skal ind i selv, om det er ikke rigtigt. Ja, okay. Jeg ved nemlig ikke så meget om lige hvad der sker dernede. Så det er derfor, vi kommer heroppe. Ja, okay, ja. Okay. Det er træls, det skal være sådan. Ja. Meget så. Ja, det er. Vi må gerne smage. Ja, vi har godt. Det smager godt. Tak, det smager godt. Ja. Så vi kan bedste. Hvis nogen af dem, hvis de kender Risna og en seje, så siger hej fra Vibeke. Ja. Du kender ikke Warga. Hvad? Warga, kender du Warga? Nej. Risna. Nej, jeg kender kun dem. Og måske vil det Anwar. Kender du Anwar? Kun Risna og en seje og deres børn. Det er kun dem, jeg kender derfra. Vi bor nu tæt på sygehuset. Det har de gjort, Jeg har kigget huset. Ja, jeg ved ikke, hvor de er flyttet hen. Og det er meget tæt på sygehuset. Det der indgangen med det... Er det Risna og en seje, det vi snakker om? Jo. Nå, for jeg ved ikke, hvor de blev anvendt til sidst. De arbejdede i Hirsals på fiskefabrik, og hun lavede noget andet, og så har jeg ikke set det længe. Og deres lille dreng, jeg var vant til lille bitte, den gik med ham her, så var han så høj der. Er det Alfat? Jo, Alfat. Mærkeligt, ja, det er underligt. Ja. Tak skal du have. Salam dari guru. Men alt kan jeg ønske, at alle med jeres land også. Ja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya nak ke tanggal 8 bulan 10 2022 di Hjørring, Denmark. Katanya Aceh Sumatra Kultur dan Asnlf, Aceh Sumatra National Liberation Front, dah pelumah 4 asai dekat katanya. Tradisional beruluk fra Aceh Sumatra. Mungkin jin kalon. Tradisional je. Beruluknya kawin fra dari Aceh Sumatra
bukan pakai Sumatra supaya lebih hijau. Jadi dia dah pernah baje ada setelah katanya. Ada entet bendera. Dan katanya nak ada pegat sabor brochure atau bertahaba story of Aceh. Yang boleh dalam bahasa Inggeris. No beurita soji no. Bahasa Bangsa kita kalon. Kanan ada belum ah? Sumatra, er det Indonesien? Ja, Nord-Indonesisk. Jeg har købt mig indonesisk. Ja, okay. Det er lang tid siden. Det er fordi, jeg har nogle venner, som det er lang tid siden vi ses, men de var nemlig fra Vendia Aceh. Ja, jeg har også. Er det også derifra? Okay. Risene er en seje. Kender du dem? Er du fra Hjørring? Kommer I fra? Det er dig, altså. Jeg kommer fra Aars, men min kommer fra Hjørring her. Nå, okay. Okay, fordi det er nogle af mine gamle venner. Okay, så det er fordi fra Vendia Aceh, jeg kommer herfra. Det er fordi, jeg har arbejdet i lektiecafé, hvor vi havde sprogundervisning med dansk, så lærte vi hinanden at kende. Okay. Men de kommer nemlig fra Aceh, Indonesien. Ja, det er det samme. Okay. Det er det samme. Godt, jeg tænkte nok. Men jeg har lige talt efter den her. Men vel det som rigtigt, nu vil vi gerne finde en, vel det som mere vi gerne fortælle om vores, hvad det sker i vores hjemland. Ja. Så, eller ligesom, hvad kan man sige, ligesom advokat, eller ligesom journalist. Okay. Og vi tilbudt, at vi tager med og rejser derovre, så vi dokumentation. Hvad det sker. Fordi vi vil gerne have skill med musisk. Vi vil have ikke mere. Fordi musisk, for eksempel, vi laver demonstration, og så sender de soldat og politi og skole vores, og skole brænder hus og brænder skole. Det sker i Aceh. Men ikke alle vil det. Nej, det vidste jeg heller ikke. Men det er det lukket helt. Musik er meget diktatur og meget stram. Ja, okay. Vi må ikke lave demonstration der. Nej, okay. Vi må ikke klage af det. Vi skal ind i selv, om det er ikke rigtigt. Ja, okay. Så, jeg ved nemlig ikke så meget om det jeres, hvad der sker dernede. Så det er derfor, vi kommer heroppe. Ja, okay, ja. Som film. Okay. Det er træls, det skal være sådan. Ja. Meget så. Ja, det er. Vi må gerne smage. Ja, vi har godt. Det smager godt. Tak, det smager godt. Ja. Så ikke det bedste. Hvis nogen af dem, hvis de kender Risna er en seje, så sig hej fra Vibeke. Ja. Måske du kender ikke Warga. Hvad? Warga, kender du Warga? Nej. Risna. Nej, jeg kender kun dem. Og måske vil det andre vej. Kender du andre vej? Kun Risna er en seje af deres børn. Det er kun dem, jeg kender derfra. Vi bor nu tæt på sygehuset. Det har de gjort det. Jeg har købt hus. Ja, jeg ved ikke, hvor de er flyttet hen. Det er meget tæt på sygehuset. Det der indgangen med det... Er det Risna seje, det jeg snakker om? Jo. Nå, for jeg ved ikke, hvor de blev anvendt til sidst. De arbejdede i Hirtshals på fiskefabrik, og hun lavede noget andet, og så har jeg ikke set det længe. Og deres lille dreng, jeg var vant til lille bitte, den gik med ham her, så var han så høj der. Er det Alfat? Jo, Alfat. Ja, det er underligt. Ja. Tak skal du have.
Salam dari guru. Men alt her ønsker jeg alle med jeres land også. Ja.